Men hvorfor man bare sådan skulle ligge og flyve sådan rundt, hvis man ikke skal noget, man ikke kender nogen. Men sådan er det jo rejse. At rejse rejser man jo sådan... Man rejser bare rundt for sovskyld, ja. Så, men der har jeg altså ikke penge til nu. Bare ligge og rejse rundt for sjov. Klokken også 1:00 nu, så jeg vil være træt. Hvis jeg skulle have kigget på alle mulige forskellige lufthavne og sådan. Men der mangler altså kun 400 kroner. Og vi er ved at være dernede. Jeg får blod i morgen. Hvis jeg kan ikke se så meget, mine øjne er træt. Den her skærm, den er 1,5 meter over meter væk, jeg kan ikke se noget. Så forbi Rom. Der ligger helt hernede ligger lufthavnen. Fumico. Så lå også en anden lufthavn. Derinde bor der også sådan et mærkeligt Champino. Jeg har kigget på det, for der var sådan et slumkvarter bag ved lufthavnen her. Bor der nogle mennesker. Det er det, jeg har kigget på. Der er sådan nogle faldfærdige boliger, de ligger stadigvæk der. Der har været nogle hus her engang. Der har været nogle hus, så bor der stadig nogle mennesker der. Som her. Gamle campingvogne og sådan noget. Hold da også et bil hernede. Bunden dernede. Sådan et mærkeligt slumområde der, lige ved lufthavnen ligger der. Som om der er nogle gamle campingvogne, et eller andet, der holder der. Et eller andet er der her i hvert fald. Det kan være, at det er illegale immigranter, der bor her. Det er sådan nogle gamle, gamle campingvogne, gamle land, der bor her. Der sover nogle mennesker, der sover derinde i. Og her. Det kan være cigøjner eller sådan noget. Nogen holder til her.
Jeg må lige tilbage til det fly, der finder ikke det fly igen, jo. Og Napoli. Der ligger der selvfølgelig også en lufthavn her et eller andet sted. De ligger som regel lidt ude for byen, men nogle gange er byen, det gjorde de så 50 år siden, men byen er jo så vokset på 50 år, så derfor så nogle gange så ligger de jo så sådan inde midt i byen. Men det var det jo så ikke 50 år siden. Så jeg tror, den ligger dernede af. Jeg kan ikke huske, hvor den ligger. Ja, det er så togstation. Der ligger den. Men Italien er altså ikke noget sikkert sted sådan at rejse med, fordi der er 10.000 vis af illegale immigranter fra Nordamerika. Nej, det er Nordafrika. Og Afrika, som strømmer ind i Italien, så der er jo 10.000 vis af mennesker, der lever illegalt. Fattige unge mænd. Mange af dem, de stjæler også og sådan noget. Så vi kommer til at flyve lige over Naples. Nej, det er jo ikke alle. Nogle stener, ikke alle. Nogle gør det. Det gør det, hvis du er en ældre, jeg ligger og sover et sted i en park med min rygsæk. Jamen, så er der så nogen, en, der kan finde på. Fordi han mangler, han kan jo nok regne ud, jeg har noget tøj, jeg har nogle ting nede i den rygsæk. Han kan godt bruge selve rygsækken selv, jo. Som kan finde på at liste hen, mens man sover, liste hen, og så stjæle ens rygsæk. Så sådan en rygsæk skal jo nærmest være linket fast til mig, jo, så. Den skal sidde fast på mig med en snor eller noget mærkeligt noget. Eller jeg skal have den på, når jeg sidder og sover, så skal jeg have den på. Jeg skal kunne sidde og sove på en bænk med rygsækken på. Så jeg bruger rygsækken som en pude der. Så det skal jeg så også lige finde ud af, det er måske bare god idé. Brug sådan en rygsæk som en sådan rygpude. Så er der sådan et regnoverslag, man putter på en rygsæk, det kunne jeg så putte over mig selv, jo. Jo, sådan et regnoverslag til rygsæk, det kunne være både over rygsækken og så et hen over mig der. Hen over mit hoved sådan lidt, så jeg kunne sidde op og sove, uden at regnen bare vælter ned. Så der ligger den der lufthavn dernede. Det er så Napoli. Min mor og lillebror har vist været der.
i 1970'erne, eller mange af os, de har været på den der vulkan her ved Su. De har været der på den vulkan. 1980'erne og så. Jeg tror, det er den der Vesuv-vulkan her. Pompeji og så. Nej, jeg tror, vulkanen hedder Vesuv, eller så Pompeji hedder det her. Det er sådan. Altså, vulkanen hedder Vesuv. Den der vulkan hedder Vesuv. Og den har engang brudt ud, den der bydel Pompeji der, som har været dækket af lava og sådan noget. Sådan en gammel romersk by. Pompeji. Som ligger et eller andet sted der. Der har min mor rejst meget. Hun har rejst rigtig meget. 40 gange, 50 gange eller sådan noget. Hun har rejst også i USA og Indien og sådan noget. Hun har været i Indien. Og så har det været Australien og sådan noget, tror jeg. Det er så Vesuv, og så kunne godt finde det med, at mine øjne er trætte og sådan noget. Jeg kan ikke se noget som helst. Så jeg kan ikke finde det nu. Og så skal jeg op og sidde. Jeg gider ikke op og sidde klokken 1 om natten nu. Så der er altså kun 260 km tilbage. Så. Lad os bare glo på, der skal på vej ned om lidt. Der er snart der under 200 om lidt. Det er ikke så meget, når det er en fly. Når man flyver 700-800 km i timen, så 200 km er ikke så meget. Men det koster så 5 dollar om måneden, som bliver trukket på en af mine kasker, de lader den bare være der. Fordi det holder den kaskredit aktiv, at der bliver trukket et beløb der hver måned. Så det Mastercard har jeg ikke på mig. Det er ikke mit Mastercard, jeg bruger til at handle mad på. Så lad den bare trække de der 5 dollar hver måned næste år. Fordi så bliver kortet jo brugt jo. Nej, det er hvis man ikke bruger kortet et år, eller over et år, fordi hvis kortet udløber, og det ikke har været brugt over et år, så får man ikke et nyt vist.
de løber så næste år.